Jeg er dansker. Du er dansker. Vi er danskere, siger vi til hinanden. Og det er vi stolte af. Men hvad betyder det egentlig at være dansk? Hvad kendetegner den særlige danske folkesjæl? I denne programserie søger vi tilbage i historien for at finde svarene på, hvordan vort lille land er blevet så enestående. Christian den 4. involverede sig gang på gang i 30-årskrigen. Den langstrakte konflikt kostede nationen dyrt, og kongen måtte igen og igen lægge øre til dystre nyheder. Deres Majestæt. Deres Majestæt, som Majestætens øverste rådgiver, er det mig en stor beklagelse at meddele, at kassen er ved at være tom. Der er ikke flere guldmønter på kistebunden. Der er ikke flere penge. Nej, der er ikke flere penge, Deres Majestæt. For helvede. Befolkningen sulter. Landet stander i våde. Og hvad ønsker Majestæten at gøre ved den tragiske situation? Så landets regent øverste magt, så er ansvaret på mine skuldre. Jeg ser ingen noget. Jeg kommer. Skål! Et mørkt kapitel i Danmarks historien er middelalderens hekseafbrændinger. I perioden 1540 til 1643 blev op mod 1000 kvinder brændt på bålet, da man mente, de stod i pagt med djævelen. Undskyld. Må jeg forstyrre et øjeblik? Ja, det må de da rigtig nok gerne. Hvad foregår der her? Vi er ved at foretage en hekseafbrænding som mænd. Ved de, hvorfor de skal brændes? Nej, det ved jeg simpelthen ikke, men man påstår, at jeg er heks og i ledtog med djævlen, simpelthen. Er de da det? Nå, det ved jeg simpelthen ikke, men jeg har rettens ord for det. Ja, det er nok ud nok. Hun er heks, ingen tvivl derom. Hvad har de da gjort? Jo, siger de, man påstår, at jeg har kastet onde øjne på smedens datter. Men det ved jeg ikke. Det har jeg muligvis også. Men hun er altså også møg irriterende. Er det sandt? Smedens datter kan godt være en smule anstrengende. Ja, simpelthen. Er det deres første hekseafbrænding? Nej. Det er min 75. 20. som en. Jeg har jubilæum. Ja, men det er min første. Ja, og sidste. Ja. Fremtidige generationer vil muligvis dømme deres handling som umenneskelig. Tror de virkelig? Hvad har de at sige til deres forsvar? Jo, det er jo en anden tid, som en. Er de enige? Ja, der må jeg erklære mig enig. Det er en anden tid, simpelthen. Jamen så siger jeg tak for deres tid. Selv tak. Ingen årsag. Ja, skal vi til det? Ja. I 1814 tabte Frankrig Napoleonskrigene. Desværre havde Danmark dannet alliance med den lille store kejser. Frederik den 6. sendte derfor sin mest betroede forhandler, Christopher Wilhelm Dreyer, på hemmelig mission til Paris. Bonjour, le grande princesse. Pour moi, c'est... På vegne af hans kongelige højhed, Frederik den 6. De kan forelægge det for kejseren, ja? Jeg siger naturligvis intet om højden. Bon, entré! Aha. Bonjour, je m'appelle le grande princesse. Deres kejserlige højhed, deres hed, deres tidligere, deres
af deres kejserlige og Guds tidligere noget. Deres kejserlighed og Guds tidligere noget. Jeg kommer på vegne af Rex Frederik. Synes de, Napoleon er lille og fej? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, at de er modige og meget modige. Så de forstår, Napoleon er her incognito? Selvfølgelig. Men oui. Danmark har desperat brug for deres hjælp. Frankrig eksisterer ikke mere. Nej, men vil de komme os til undsætning? Oui. Merci. Af hjertet tak deres tidligere kejserlighed. Og således gik det til, at Danmark mistede Norge. For Napoleon flygtede i eksil på Korsika og kom ikke Danmark til undsætning. Selvom man er lille, kan man godt være led. Kammerater! Trods landets beskedne størrelse har Danmark altid markeret sig stærkt på den internationale scene. Slavetiden var ingen undtagelse. Her indtog Danmark en imponerende plads som verdens 7. største slavenation. Men i modsætning til andre slavenationer behandlede Danmark, anført af generalguvernør Peter von Scholten, slaverne humant og værdigt. Og slaverne betragtede ham som deres ven og befrier. Goddag. Må man sætte sig ned? Tak, hvor er det hyggeligt. Ja, kære venner. Hvordan går det? I ved, jeres forhold ligger mig meget på sinde, og jeg er jeres ven. Sig frem. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad mener generalguvernøren? Peter. Kald mig bare Peter. Jo, altså... Det var det med de voldtægter. Det er svært, når man er blevet voldtaget, at arbejde i marken. Jeg har godt bemærket, at du har haft en hel del sygefravær her på det sidste. Ja, men det var fordi, jeg jo blev voldtaget af slaveejeren, og så fødte jeg et barn, og så var jeg nødt til at lægge barnet i solen, og så døde barnet af tørst. Så det er mere, hvis vi skal yde lidt mere i marken, så ville det være godt, hvis Hvad skal vi gøre ved det? Jeg vil gerne høre, hvad I synes, vi skal gøre ved problemet. Altså, hvis man kunne få... Bare tænk ud af hytten. Der er ikke noget, der er rigtigt og forkert her. Måske skulle man gøre det ulovligt for slaveejerne og voldtage slaverne. Nu må du lige. Bare fordi du ikke kan lide at blive voldtaget, er det jo ikke sikkert, at alle andre har det sådan, vel? Og tænk engang, hvis vi gjorde det, så ville hele systemet jo kollapse. Så vil jeg blive arbejdsløs. Og hvis jeg bliver arbejdsløs, så bliver I arbejdsløse. Vil I gerne være arbejdsløs? Det er jo det samme som at sige, at man er imod slaveriet. Er I da imod slaveriet? Nej, vel? Godt, så fik vi det på plads. Ved I hvad? Inden jeg går, så vil jeg gerne give jer en opgave til næste gang, vi ses. I skal tænke over, hvor I ser jer selv henne om 5 år. Er det ikke spændende? Godt. Tak for husly og hjerterum. Jeg er jeres ven. Det ved I jo. Tak for nu. Her forlader vi Peter von Scholten og de vestindiske øer for endnu en gang at besøge Christian den 4. i hans gemakker på Rosenborg Slot. Kom væk fra min hestevogn. Det er min hestevogn. Du skal ikke stå der og kysse med min hest. Kraften. Du skal fandme ikke komme og tage min hest. Du skal fandme ikke tage min hest. Det er godt sige dig. Kraftedeme. Ikke tage min hest. Eller min heste. Det er min æg. Stil de æg nu.
Gennem historien har danske bønder slidt sig halvt ihjel for kirke, konge og fædreland. Men i midten af det 19. århundrede var der godt nyt til bondestanden, da gabestokken blev forbudt. Hvad så? Tøj med stok. Hvad? Tøj med stok. Men også her igen. I tøj med stok. Så har jeg ingenting at slå med. Og I tager heller andet mit kost. Eller mit skål. Eller mit hav. Det er det, der starter med, I tager det hele. Det starter med det her, og så tager jeg splot. Og så tager I muligt. Og så tager I det gamle meje. Det gør I morgen. Så har vi ingenting at leve af. Hvordan skal vi dø af fjorden, hva'? Det gør I morgen. Det bliver over mit liv. Møj har I budt vores bønder. Men det her, det er i morgen. Hans Peder. Nej. Hans Peder. Ja. Hans Peder. Ja. Lad være med at skære. Du skærer, og du lever rundt og roder dernede på jorden. Du hører netop, hvad jeg sagde. Jo. Det er hvad jeg sagde. Jo. Gær. De har gjort gabestokken forbudt, det var det så. Nå. Ja, gabestokken, det var så stok, det var. Ja. Ja. Nå. Prøv at gøre sådan her. Ej, hvor er de flotte. Så har nogle flotte tænder. De er helt hvide. Det er godt. Prøv at gøre det igen. Det er godt, fordi hvis jeg ikke havde det der, og det hvide i dine øjne, så kunne jeg slet ikke se, hvor jeg var henne, fordi der er så mørkt.